Antallet af danskere, der ofte føler sig stresset, er steget markant siden 2005. Udviklingen inden for stress og livsstilssygdomme har også en række konsekvenser for jer som virksomhed. Flere og flere går på arbejde uden at være raske, og det medfører lavere produktivitet og lavere kvalitet i arbejdet, og yderste konsekvens medfører udvikling også stigende mistrivsel, længerevarende sygemeldinger og øget medarbejderomsætning. I Danica vil vi gennem vores ydelser hjælpe jer og jeres medarbejdere med at forebygge sygdomme og bevare en høj trivsel. Vi er meget optaget af at sætte ind, før det går galt. Men vi er også tætte samarbejdspartnere, hvis det går galt, og medarbejdere rammes af stress eller sygdom. Derfor har vi gennem de senere år udviklet et stærkt tilbud på forebyggelse- og sundhedsområdet. Som noget af det vigtigste har vi samarbejdet med AS3 Work and Care udviklet et skræddersyet tværfagligt tilbud til sygemeldte kunder, som hjælper dem tilbage på arbejde. Det sker blandt andet gennem psykologsamtaler, jobcoaching, træning, vejledning af fysioterapeuter og undervisning i mindfulness.